Jakob, hvad er det, du skal her i dag? Jeg skal jo ned og se en landskamp, faktisk. Jakob Poulsen er taget til Vejen for at se en anderledes landskamp. Jamen, det har jeg gjort, fordi jeg har sagt ja til at være ambassadør for CP landsholdet, som det hedder. Og hvad er det, det er? Jamen, det er jo, nogle drenger eller mænd, som har som er spastikere, og derfor, men stadigvæk kan spille fodbold og stadigvæk nyder det og synes, det er sjovt. Så det bliver jeg glæder mig utrolig meget til. Hej, drenge. Jeg vil lige ender og sige pænt goddag. Så kan det være, at Jacob vil snakke lidt med jer. Kom. Hej. Hej. Ja, navnet kommer jeg nok ikke lige. Det har jeg ikke lige styr på. Hej. Der har du vel læst op på hjemme. Ja, selvfølgelig. Der er helt styr på det. Nå, men er I klar? Det var lidt en hård en i går, var det ikke det? Nå, men vi ved det også, for når vi er ude og lave træning med børn rundt omkring i de forskellige samarbejdsklubber og sådan ting, så ved vi også godt, at der skal ikke så meget til, for at folk bliver glade. Og jeg heldigvis lige fået lov at hilse på spillerne her, inden de startede deres opvarmning. Så de virkede glade, og jeg er glad for at se, at de også var glade for, at jeg var kommet. Så det er dejligt. Men nu vil jeg ikke forstyrre opvarmning, så kan vi snakkes ved efter kampen og fejre sejren. God kamp, dreng. I disse dage forsøger Danmark at kvalificere sig til VM i CP-fodbold. CP står for cerebral parese og er den latinske betegnelse for det, man i daglig tale kalder en spastiker. Dyb indånding! Hej. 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 Der er god stemning herovre. Det er dejligt. Det er noget af et banner, I har bagved jer. Hvad er historien bag? Jamen, historien er den, at min søn han spiller på holdet. Nummer 7, Glenn Sambleben. Og jeg følger holdet i tykt og tynd, så jeg synes, der skulle laves lidt ekstra i dag. Så. Kom så, Per! Har du set, at Jakob Poulsen han er hernede fra Sønderjylland? Ja, det så jeg lige. Hvad tænker du om det? Jeg synes, det er fantastisk. Og jeg ved, at drengene satte en stor ære i, og at han kom. Arrangørerne af stævnet mener, at Jakob Poulsens nærvær giver mere opmærksomhed omkring sporten. Vi blev rigtig, rigtig glade. Og det danske landshold blev rigtig, rigtig glade. Vi er meget taknemmelige, det må jeg sige. Det er Danmark i dag jo. Den første kamp i puljen tabte Danmark med hele 10-0 til stærke Canada. Så hvis de skal have en chance for at kvalificere sig, skal de vinde over Japan i dag. Skal jeg lige sidde hernede? Hej. Hej. Det er lidt skidt, man har mikrofonen på, når man står og synger. Når man synger så dårligt som mig. And the kickoff as off. Many games do kick off, it's also kicked off with a shot at the goal. I CP fodbold spiller man på syvmandsbane, og kampene varer 60 minutter, 2x30. Sådan! Nej! Danmark kommer bedst fra start, men det halter med at få prikket bolden ind. Ej, ærgerligt. I CP fodbold er spillerne kategoriseret efter 4 forskellige klasser af handicap. Der må ikke være for mange spillere fra samme klasse på banen ad gangen. Efter 22 minutter brager Danmark fra distancen. Næste første skål for Danmark. Hold da kæft, et mål. Det var flot. 1-0 til Danmark ved pausen. Anden halvleg starter dårligt. Allerede i det andet minut udligner japanerne ved et heldigt mål. Swing, Rasmus Jørgensens legs. Kom igen, Rasmus! Det er også helt vildt, når vi kan se det så langt fra, at dommeren ikke kan se det så tæt på, ikke? Efter 50 minutter er danskerne tæt på at gøre det. Ej, ærgerligt. Hvor tænkte vi? Og bedst som det trækker op til, at tilskuerne kan sejle op og ned af åen. Pludselig er kampen vendt, og Japan fører ufortjent 2-1. Så skal der altså scores nu. 2 minutes overtime. Here's the chance.
Det bliver kampens resultat. But here it is, the final whistle. Jamen, jeg synes, at det var en ganske underholdende kamp, faktisk. Jeg synes, at Danmark havde fortjent mere end det, de fik. Det var lidt uheldigt. Jeg synes, at første halvleg specielt var Danmark bedst, og burde måske have scoret et enkelt mål mere. Men så må man sige, at i anden halvleg, der scorede Japan et rigtig, rigtig flot mål til sidst til 2-1. Og det var desværre nok til, at Danmark tabte. Så det var lidt en skam. Man spiller med hjertet, og det gjorde vi også, ikke? Okay, det kan vi for! Så! Men det er op på hesten igen. Altså, der er ikke så meget andet at gøre. Der kommer nederlag både i livet og også i fodbold. Så det er bare om at kæmpe videre. Nå Peter, det var ikke som jeg håbede på. Hvad er din første tanke her efter nederlaget? Jamen man er skuffet, ikke? Og det har vi også lov til at være. Jeg synes sgu vi har styr på det. Jeg ved sgu ikke, hvad der sker på det første mål. Og så er det klart, så man skulle lidt nede, ikke? Men jeg synes vi prøver. Så vi er skuffede, der er vi også lov til at være. Selvom det er et skuffet hold, der misser VM-kvalifikationen med nederlaget, er der dog nogle gode ting at tage med for spillerne. Jeg er glad, men jeg er også stolt over, at Jakob Poulsen bruger sin tid på os.